Hej, jeg elsker jo rigtig heste, så jeg har selvfølgelig fået en hest i gave, og den er lidt sådan kuk. Men altså, den er stadig sød, og den hedder Lykke. I kan lige se en klip af den her. Ja, den er også sådan lidt dum i dag. Den var jo lidt dum, og den gør alle mulige mærkelige ting. Så nu tænker jeg, at vi skal ud og rydde, så hun ikke lige har mere energi, og vi har hendes snor, vi gør bare lige sådan. Så har vi fået den på, så striler vi lige sådan der. Og så holder jeg lige fast i en snor, så tænker jeg, at vi går en tur. Og hun kan løbe rigtig meget på grund af, at hun har meget energi i dag, og hun spiser lige, I kan lige se. Og nu er hun galop. Nu løber hun. Ja. Nu tager jeg lige hendes snor af, så hun bare lige har fri leg hurtigt. Det gør vi sådan her. Hun laver noget mærkeligt, men jeg går lige ind i stallen med hendes snor. Og så, ja, hun er lidt mærkeligt. Lykke, kom op. Nej. Vil du have mad? Nej. Kom. Nej. Kom. Galop. Kom. Jeg har et legetøj i munden. Jeg har et legetøj med hende, så hun løber efter mig nogle gange. Kom. Nu skal vi hjem. Kom. Nu er hun lidt langsom på grund af, hun ikke gider at spise, men det skal hun. Lykke, kom. Du elsker jo mig. Lykke, kom nu. Nu låser jeg lige hendes stald. Nej, jeg lukker bare lige. Jeg har selvfølgelig lige låst hendes fast. Så nu kan hun ikke komme fri. Men nu går jeg bare en tur, tænker jeg. Fordi at nu har jeg endelig ro til bare min egen energi. Jamen, altså... hvad er det? Nej. Du skal tilbage i stallen. Det her bliver jeg nødt til at ordne nu. Ding, ling, ling, ding, ling, ling. Hvad? Har I ikke